Hvis vi i Danmark som nation kan begynde at brokke os, eller som virksomhed kan begynde at brokke os over farten på EU-sænkebordene, har vi så udfordringer, mine damer og herrer. Vi lever i boblebad. Vi har alt, hvad der skal til. Og samtidig med det, så er der 3 milliarder mennesker, der gerne vil have det, burde jeg gerne vil have. Konkurrencepresset, det er højere, end det nogensinde har været. Det hørte vi jo også lige som introduktion. Konkurrencepresset er ekstremt. Der er ikke særlig mange mennesker på den her jordklode, der tænker på at gøre ting anderledes. Og alligevel så møder vi ledergrupper og direktioner rundt omkring, der snakker om, nu skal vi i gang med en spændende forandringsproces. Den tankevækkende her, det er, at selvom at vi er markedsorienterede, vi er markedsdrevne, vi er åbne og fleksible, så kan det godt være lidt besværligt at lave på sine vaner. Det er godt i genkendelse til det. Fremskridt, det er, når jeg gør ting lidt bedre, men det kræver en aktiv handling. Det kræver, at jeg ændrer lidt på mine vaner. Det kan være lidt besværligt engang med. Er vi ikke enige? Forandring sker i det øjeblik, jeg træffer beslutning. Du træffer beslutning om, at ting kan være anderledes. Kan I følge mig her? I det øjeblik, du træffer beslutningen, vejen til hvordan det er, ja. I det øjeblik, du træffer beslutningen om, at noget skal være anderledes, så er der også mulighed for, at noget bliver bedre. Det handler ikke om strategi. Jeg kan godt garantere for én ting. Mikkel, der står derude nu, han vil gøre alt, hvad han kan for at få sommerfuglene til at flyve. Og det bliver ikke information. Når de kommer ind ad døren her, ikke? Så vil jeg gerne lige lægge op til en ting, og det er, er I frisk på at tage imod dem? Som om det var Robbie Williams, der gik på scenen. Er I så frisk på at levere en sige på en sidskælde? Det er altså opstået. Og så er det lyd på, så vi løfter taget herinde i den gamle cirkusbygning. Den er så lov. Er I frisk på det? Sammen med alle jer. Kunne ikke gøre det alene. Tusind tak. Ha' en god dag.